Nu skal du lige udenom. Nu skal du lige udenom. Så. Sådan. Kan du lige få mor til at komme og vende? Kom, så vender vi. Sådan. Så afsted. Så. Giv så. Skub ham. Nu kører du ind i væggen igen. Ja. Så skal vi lige ud. Derovre. Op igen. Sæt det fast igen.